Nu har vi været nede og hente bierne, som vi skal have sat over i vores truestad her. Det vi gør, og vi gør faktisk ikke særlig meget i dag, det er, bierne er jo i kassen her, som vi hentede den i. Og låget har ligget sådan her under transporten, så de kan få noget luft ned her. Men det vi gør nu, det er, nu lægger vi låget på, og så sætter vi den op i vores truestad. Vi sætter den ned i truet her, og så tager vi de skumgummi ud, der sidder hernede i flyvehullet. Det er meget vigtigt. Så tager vi ud. Nu har de jo været bumlet rundt i en bil, så nu kan de godt komme ud og se, hvad sker der. Så det vi gør, nu lukker vi bare stadig, og så lader vi dem stå til i morgen eller i overmorgen, når det er godt vejr igen, og vi har tid. Ikke alt for længe, for de trænger til at komme ud og få noget plads. Men så går vi ud og sætter dem over. Fidusen er, at nu lærer bierne at flyve ind og ud af vores truespad. Så når vi sætter dem over i morgen eller i overmorgen, så vil de bare fare ind i stadet og ikke tænke over, at der er noget, der har ændret sig. Så nu skal det bare have lov at stå minimum til i morgen.